Vi har nu lagt grundlinjen ud for den trekant, vi vil måle, og det er vores snor her, der går fra rådhuset og herud til pladsen. Vores snor er 15 meter lang, og vi er nu klar til at måle vores vinkel. Og nu vil jeg se at måle vinklen. Men det er lidt svært at måle den helt for sig selv, så jeg har min lille hjælper med her i dag. Kom her. Yes. Og vi kom så frem til, at vinklen den er 50 grader, så vi siger tak til min lille hjælper. Ja, og goddag. Velkommen til Tegn og Fortæl med Oscar og Shay. Her har vi en meget flot trekant. Og så vores opgave det var, at vi skulle måle, hvor høj Silkeborgs Rådhus var med trigonometri. Så vi gik op i byen, og min fine ven Joachim her, han stillede sig med den her fine ting og kiggede op mod spidsen af rådhuset. Og grunden til, at han gjorde det, det var, at han skulle finde vinklen på den her fine trekant. Og det vi fandt frem til, det var, at den var 52, wow, flot, 15 her, 52 grader, og han stod 15 meter fra rådhuset. Så dermed er vinklen her, den er 52 grader, og grundlinjen på trekanten, den er 15. Og som vi ved i forvejen, så en retvinklet trekant, som det her det jo er, den er 90 grader herinde. Jeps. Og de her mål, dem skulle vi så bruge til at finde højde. Og der skulle vi bruge det, der hedder tangens inden for trigonometri. Der er både noget, der hedder tangens, og noget, der hedder sinus, og noget, der hedder cosinus. Ja, som sagt, så har mine eksperter været ude, og de har givet mig de her mål. 15 meter stod de fra rådhuset, og de målte med noget, der hedder en teodit, op mod rådhusets spids, for at finde ud af, at i den her trekant her, der er der 52 grader her. De to, det hedder længden B og vinklen stort A. Og når man har de her to ting, så skal man bruge en bestemt formel for at finde ud af, hvad længden A er. Og den hedder A er lige med B gange tangens til A. Så nu skal vi egentlig bare sætte de her ting ind i. Jeg visker lige det her ud. Så nu står der i stedet for, længden A er lige med 15 gange tangens til 52 grader. Altså her. Og der får vi 19, wow. 19 meter. Så lige nu der ser det ud som om, at det her rådhus det er 19,19 meter. Men problemet det er, at vi ikke har den her lille del med. Fordi ham gutten, som målte det, som hedder Joachim, han er 1,84 høj. Så nu, det som vi så gør, det er, at vi lige laver et lille regnestykke. 19,19 plus 1,84. Og når vi gør det, så får vi så 21,03. Som afslutning på det her program, så skal vi lige lege en lille leg, som hedder Oscars matematikleg. Og her leger vi simpelthen, at i stedet for, at vi kender vinklen, som vi gjorde før, så kender vi kun de to mål, altså højden af rådhuset og længden, vi stod fra. Og med de to mål, der kan vi også regne vinklen ud. Og det er her, det bliver rigtig sjovt. For nu skal vi nemlig gøre sådan her. 21,03 divideret med 15. Og når vi gør det, så får vi et tal, der hedder 1,403. Og det tal, det kan vi simpelthen sætte ind i en formel, eller ind i tangens, og det ser så sådan her ud. Tangens
Men det specielle ved det her, det er, at det er omvendt tangent. Så man gør sådan her, så ser det sådan her ud med et minus og et tal. Så sætter vi det ind i parentesen i lommeregneren. Altså 1,403. Og når vi gør det, så får vi vores vinkel, som er 52 grader. Og dermed med de to mål, altså de to længder A og B, der kan vi simpelthen regne vinklen A ud. Så nu er det slut for Oskars matematikleg. Mange tak, fordi du så med.